tosset med fart. Motorcyklens dronning, eller er du blevet sat og sart? Jeg kan huske i 65, du så så sød ud i læderdress. Jeg blev forelsket den første dag, og du var skingrende motorgal. Og der var ingen, der kom forbi os. Vi strøg derudad med 180. Motorcyklens dronning, er du